Vi skal prøve at se lidt nærmere på emnet integration. Og integration, det handler groft sagt om at finde arealet under kurver. Så hvis vi har en eller anden kurve her, lad os lige tegne et koordinatsystem, så kan vi have en kurve her. Lad os bare kalde den for f af x. Så arealet under den her kurve, som jeg lige prøver at skitsere her, fra, lad os bare sige, fra A til B, så alt det skraverede område her. Under nogle omstændigheder vil man meget gerne være i stand til at bestemme det areal. Og til det formål kan vi benytte integration. Og lad os lige prøve at se på sådan en ganske groft overblik over, jamen, hvad det egentlig er for en størrelse. Hvis man ønsker at beskrive det her areal, så kan man gøre det ved hjælp af det, man kalder et bestemt integral, hvor vi ser på en nedre grænse og en øvre grænse, det er den her størrelse a og størrelsen her b. Og så den funktion, vi skal finde arealet nedenunder, og så skal vi sige, at vi skal integrere med hensyn til x, fordi x er ud langs den her akse. Så langt så godt. Det vil så give vores areal. Og når jeg skal bestemme værdien af det her integral, så vil man typisk gøre det i form af det, vi kender en stamfunktion. Eller vi vil prøve at se, om vi kan bestemme en stamfunktion. Og arealet kan gives ved stamfunktionen anvendt på den øvre grænse, minus stamfunktionen anvendt på den nedre grænse. Sådan her. Og så er spørgsmålet, hvordan hænger f, eller lille f, sammen med store f. Og der kommer vi til at se, at der er en sammenhæng mellem integration og det at differentiere, fordi den afledte d dx af store f af x, det er præcis det samme som lille f af x. Så hvis man har et gæt på, hvad store f af x er, så kan man tjekke, om gættet er rigtigt ved at differentiere det, og så se, om det giver det, der står inde i integralet til at starte med. Så det giver os en måde at verificere, et integral har den rigtige værdi, eller at en stamfunktion til en funktion er det rigtige. Så langt så godt. Vi skal også omkring det her med, at integration det er lidt en kunst, eller en kunstart. Fordi hvis man sammenligner med at differentiere, så er der nogle meget faste regler. Man skal følge, og så får man differentieret det udtryk, man nu står med. Det er noget med produkt og kæderegel. Og det er de to regler, man skal kende for at kunne differentiere. Men på samme måde er der ikke et begrænset antal regler, man skal kunne for at kunne integrere noget. Der skal man bruge lidt mere kreativitet for at komme igennem, og nogle gange kan det overhovedet ikke lade sig gøre. Og så er der, ja, det er ikke fuldstændig klart, hvilke regler man skal bruge, hvornår, når man skal integrere. Der er nogle genveje, vi kommer til at og se nærmere på, og det er, lad os bare skrive substitutionsmetoden. Som man kan bruge til at omskrive nogle integraler med til en anden form, hvor man har en chance for at håndtere dem. Så det, der hedder partiel integration. Og endelig så er der integration af partialbrøker. Og de tre metoder her skal vi se nærmere på i kurset. Og udover det så har matematikere også fundet på flere andre teknikker, men dem skal vi ikke bekymre os om nu. Så det var lige sådan et super kort overblik over integration og hvad det er, vi kommer til at arbejde med teknikker inden for emnet.